Alice i Vidunderland er en fortælling af den engelske forfatter Charles Ludwig Dodgson, som skrev bogen under pseudonymet Lewis Carroll. Udover at være forfatter var Charles også filosof, fotograf, matematiker og logiker. Hans interesse for filosofi og logik ses tydeligt i bogen, hvor der gøres brug af ordleje og gåder. Charles er en klar fortaler af den absurde logik. I bogen møder vi den lille pige Alice, der er på picnic med hendes søster. Alice ser en hvid kanin med vest og lommeur komme løbende forbi, og beslutter sig i nysgerrighed for at se, hvor den skulle hen. Hun følger efter den ned gennem et kaninhul, hvor hun falder længere og længere ned, indtil hun til sidst lander i en verden fyldt med alle mulige overnaturlige væsener. Hun møder både levende spillekort, talende dyr, en hattemager, en forloren skildpadde, en rygende kålorm og en kat, der kan blive usynlig. Efter møder med mange forskellige eventyrlige væsener, vågner Alice til sidst op med hovedet liggende i hendes søsters skød. I denne magiske verden vandrer Alice rundt og udvikler sig gennem fortællingen til at blive mere og mere selvstændig. På hendes vej gennem denne fortryllende verden bliver hun gentagne gange større og mindre, hver gang hun spiser eller drikker noget. Hun er meget svært ved at finde ud af, hvem hun er, og kommer på et tidspunkt til den konklusion, at hun måtte være blevet forvandlet til en anden. Før hun dragede denne konklusion, havde hun testet sig selv i diverse ramser og rim, som hun havde lært i skolen, som hun nu af en eller anden grund ikke længere kunne huske. Hun bliver flere gange irettesat af personerne i denne fantastiske verden og lærer langsomt de nye normer at kende. Derudover lærer Alice at sætte spørgsmålstegn ved de ting, hun ikke forstår, og undrer sig over betydningen og formålet ved mange ting. Det gennemgående tema er her overgangen fra barn til voksen, og derved også de forhindringer, man måtte møde på sin vej. Denne udvikling drager paralleller til middelalderens fortælleunivers, hvor hovedpersonen ofte befinder sig i en overgangsfase. Derimod adskiller Alice i Vidunderland sig fra dette fortællerunivers ved, at Alice ikke ligefrem er heltearketypen, og heller ikke har et tydeligt mål eller en mission i fortællingen. Alice i Vidunderland er et klassisk eksempel på portal-fantasy-genren, i det man fra den virkelige verden skal gennem en portal i form af et kaninhul, for at komme til en magisk verden, som er helt afskåret fra virkeligheden. I denne magiske verden fungerer både hattemageren, haren, kålormen og katten som hendes mentorer, i det de alle hjælper Alice på vej i hendes udvikling, dog på hver deres måde. Alle hendes mentorer har det til fælles, at de ikke bare giver deres viden fra sig sådan uden videre, men at alt skal formidles som gåder, og alle skal derigennem selv finde frem til svarene. Skyggen i fortællingen er dronningen, der har enevældig magt over alle i den magiske verden, og hun har som løsning til alle hendes problemer, at dem, der trodser hende, skal halshugges. Her ses en tydelig form for feudalsamfund, hvor folk er inddelt. I Alice i Vidunderland kan man tydeligt se, at de overnaturlige væsener er inspireret af middelalderlitteraturen. Selve den magiske verden bærer også præg af middelalderen, i form af dronninger, konger, halshugning, soldater og overvejende meget fokus på naturen. Dette middelalderens fortælleunivers blev brugt til at drage læseren med helt ind i historien og tilbage i tiden. Alice i Vidunderland afviger dog fra middelalderlitteraturen på mange punkter. Nogle af dem værende, at vi ikke har tydelige arketyper eller en mission eller formål i fortællingen. Senere er der blevet lavet film baseret på denne bog og dens efterfølger, dog filmatiseret med en vis portion kunstnerisk frihed for at gøre filmen mere nutidsrelevant.